Hvis der er 3 ting, jeg er bedre end dig til. Damer, tøjstil, FIFA og fodbold, men det hører under. Hvis der er 3 ting, jeg er bedre end dig til. Så tøjstil. Jeg vil med den bedste ud af 3. Så er det ikke så meget at sige. Det er rimelig slidt. Seriøst. Vil du også gerne fortælle mig det? Mathias! Du stalker. Kan du ikke sige, hvad du snakker om, inden du gør det? Hvad kommer du til at sige? Nu snakker jeg om manden, der slår mig. Og min ribben, det kan ikke være sjovt, men du er Nej, svin. det er ikke sjovt. Bare en. Kom nu. Så ham der mand. Jeg slag en gamer. Fuck munden. Så jeg kunne stikke på sporten. Nej. Det var godt, de var der. Men lad mig se, jeg kunne tage ham. Scene 8, indstilling 3, take 1. Nej, skal du ikke sige noget kedeligt? Så du Tour de France på TV2?